har vi heller ikke behov for. Det er ordentligt. Og så er det, så zoomer du på den der. Okay. Det er sådan lidt kørt mig. Nej, den kører store. Jeg gør ikke i hvert fald. Jeg hænger sådan. Nej, det er ikke rigtigt. Nej, fuglen, den har sgu mistet hovedet. Den er blevet en klik, den der. Det er sgu rigtigt. Det må være på landet af hatten. Peter, du må godt låne min hat. Jamen, jeg vil nok gerne undre den, altså, hvis jeg ikke bliver nærmest tvunget til at få den på scenen. Står der. Der er lidt mere bluse over ham. Det er lige se. Så sætter vi sideren op, så den er virkelig. Vi skal have vores roadie også. Det skal sgu lige forholde. Det er med hat på, står og flæser. Jeg tør, han jo ikke der. Nej, jeg skal sgu ikke lige en tix. Her, mester. Tix? Jeg kan godt lide, at du har tøj med, eller lignede det også. Nå, jamen, jeg havde jo også det der Texas-tøj, jeg kunne tage på, så er den fuld enden. Sagt på en anden måde, du har drukket så meget, du ikke kan huske om en halv time eller noget. Han har fuldstændig ret, jeg er lige rystet over, at det er sådan en sådan. Ja. Der skal ikke begynde at skæve jer allerede, jo. Der bliver rig mulighed for at tumultagtige scener i løbet af aften. Rigtig hjertelig god aften her i Blusen. Har I det godt? Hallo. Jeg skulle lige til sådan at gentage hele Mulevitten, fordi jeg regnede ikke med, at I ville sige noget. Men det gjorde I jo. I lyder dejligt. Veloplagtet. Er der nogen af jer, der var her i går aftes? Undskyld. Jeg har haft lidt svært ved at finde ud af, hvordan jeg skulle håndtere den her nye konferencier-funktion. Jeg startede første aften med at føre mig frem på sædvanlig vis, stå ude bag tæppet og ind og være lækker, og snakke ude bag tæppet og ind og være lækker. Tænkte, det holder ikke en meter på den her bluescene. Så jeg præsenterede i går, og så satte jeg mig ud i virkeligheden, derude, hvor I befinder jer. Og så kom den ene efter den anden og hældte små sorte og grå, og jeg skal give dig i mig. Så jeg var det sløj. Når det er sagt. Nu der så har jeg så lært det, at skrumpelever er en erhvervsskade, når jeg skal være konferencier. For den her scene, det har jeg det helt okay med. Se, det er jo sådan, at det orkester, der skal spille nu, det er jo et lokalt orkester. Er der nogen af jer, der er lokale? Tænk, det havde jeg allerede regnet ud. Jeg har fået fortalt, at det hele startede, vel egentlig var det i 84, Rory Gallagher stod op på Bursey. Kom nu, siger du, jeg er fuld gang, ven. Det var en smuk kvinde, der sagde, kom nu, du er endnu for sent om, så er jeg kommet, skat. Det vil sige, at det startede ude i skoven, der stod nogle unge drenge og hørte Rory Gallagher trykke noget blues af, og de tænkte, det kunne vi også godt tænke os. Og så begyndte de at øve sig, og de lavede blues, og de blev bedre. Og så er der en ting, jeg er nødt til at fortælle jer, for de virkelige scener på den her festival, de er jo ikke tilgængelige for sådan nogen som jer, med almindelige armbånd. Der er noget, der hedder skraldescenen, hvor alle skraldemændene, de fester igen hele natten. Og der har de holdt fest år efter år, men på et eller andet tidspunkt må man sige, det kan vi ikke holde for os selv det her, vi må simpelthen smide det ud til sådan nogle ganske almindelige mennesker. Sådan er vi nemlig her i Skanderborg. Og det har vi så gjort. Så nu står de her ude af de diger, og nu får du så hele udløsningen, skat, for nu kommer de ind på scenen. Railroad Bluesbreakers!
Thomas, der er med til at starte bandet i tidernes morgen. Kim, han har trukket sig tilbage, en lille smule eksil, mens han laver noget med nogle biller i Oxford, mine damer og herrer. Kim Hendrix Jensen! Der mangler noget monitor på starten. Come on, and I'll be-
We'll be right back.
Hvis det er en pakke med hvidt pulver. Jeg tager ansvaret for. Break the news. Jeg tror, det er ude fra Mosten. Ud fra? Mosten. Mosten? Ja, turskøn. Mosten, kan man se. Kære optrædende.